Precious, ja det er os. Prøver at tage vores UFO. Kan I ikke? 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 I kan bare tage vores slik. Nah. I tror jeg er så sej. Ringer til politiet. I løber jeres vej. Så når jeg fanger jer. Tæt til 10. I ender i spillet. Hey dig. Du er forældet. Du løber væk. Hey dig. Der er en stor hæk. Du kan ikke komme væk. Kan du ikke, kan du ikke, kan du ikke, kan du ikke. Du kan ikke komme væk. Precious, ja det er os. Vi prøver at tage vores UFO. Kan I ikke, kan I ikke, kan I ikke. I kan bare tage vores slik. Nå ja. Kan I ikke, kan I ikke. Nah. I tror I er så sej. Ringer til politiet. I løber jeres vej. Stresser når fanger jer. Tal til 10. Ender i spillet. Hey dig. Du får ældet. Løber væk. Hey dig.